Halløj og velkommen til Pico Park. Ja, det er ikke Fortnite. Det er simpelthen sådan, at Xiaomi og jeg og Værsing, vi sad og ville spille det her. Og så joinede Bimse og Tilde. Og man kan vist spille det op til 5. Nej, op til 10. Vi var 5. Jeg tror kun det gør det værre, hvis man er 10. For fast, det er svært. Vi spillede i 2 timer. Og der skete meget, og det var sådan... Ja, der er også noget, der er lidt det samme. Jeg klipper det ned, men det bliver nok stadigvæk en lang video. Så må folk se, hvis jeg har lyst til det. Hvis jeg ikke har lyst til se det, så er det også helt okay. Fordi det bliver nok en lidt lang video. Ja. 2 timer, ligesom kortes ned. Og det er sådan lidt... Det er sådan en puzzle map, hvor det hælder mig at hjælpe hinanden. Og så skal man have fat i en nøgle. Åbne en dør. Og så alle sammen videre. Og så bliver det sådan sværere og sværere. Og på sådan forskellige modes. På en eller anden måde. Det var faktisk meget grineren. Jeg hygger mig rigtig meget med det. Så ja. Yeah. Enjoy. Ofte er det OK, shoot. Hvordan gør du det der? Ia? Hallo? Er det Bimse, der er Bimse, der er en pigefarve? Ja. Jeg ved ikke, hvornår må jeg vælge farve? Mouse-klik. Hvordan siger du? Jeg vil også sige ting. Ej. Tryk tab. Tab. Ah. Retry. Hvordan hopper man? Nej, det er ikke sådan. Space. Kæft, hvordan glæder hun på mig? Gå væk! Jeg var op! Ja! Yes. Hilde, hvad sker der? Jeg er på vej ind. Jeg kan ikke finde ud af det. Hilde! Vi har lavet en pyramide. Hvad skal du gå med mig? Hvad fuck? Hvad hvis jeg gider den vej? Ej, Xiaomi, så skal du også væk. Så vælger jeg! Nej! Hallo! Hjælp! Hvad skal de forestille? Er det bare, når det er bare mennesker? Okay, det finder man sådan... Det er elefanter. Det ligner mere også elefanter. Det er sgu da stødhorn nede i bunden, er det ikke? Stødhorn. Det er hænderne, din idiot. Det hedder stødtænder. Men kan du komme ned derfra? Show me. Show me. Kan du komme ned derfra? Show me. Tak. Okay. Run, bitches! Vi skal bare... Go. Altså, det handler om at... Nej, vent nu. Okay, men respawner. Good to know. Nej, vi skal lige lave sådan en bro her. Hvordan tager man fat i hinanden? Jamen det. Så er det mig. Hvem gik væk? Ja, jeg skulle bare lige have dig dræbt. Nej, det var ikke, vi skulle have. Wait, er man nok til det her? Vi skal løbe samtidig. Nå. Hvordan kan vi ikke klare først med hende? Så er det mig. Okay. Er klar? Nej. Vi skal så langt ud som overhovedet muligt. Vi kan godt lave en bedre bro. Ja, sådan her. Kom så kunne. Yeah! Let's go! Nej. Er der en death count et eller andet sted? Øj, vi skal bare til hinanden op. Bag 4. Og vi skal alle sammen. Vi har nøgnen. Vi skal så stille, tror jeg. Vi skal bare blive stående. Nej, okay. Hallo, Værsinger! Okay! Wow. Nej, han er lige for fede. Nu har jeg nøgnen. Hallo? Nej. Jo, hej, hej! Wait, what? Okay. Kom, hvordan kommer jeg ud? Ned, tror jeg. Venter vi lige alle... Altså. Vent nu, til vi er helt op! Vent til det! Helt op. Nu! Ind. Hvordan går man? Helt op, okay. Clear. Okay, så det er, vi skal være 5 for at skubbe den til den ene side. Og så Go! Altså, hvem er det, bliver med at stoppe med at skubbe? Altså, det er værsinger. Skub. Skub nu! Skubber vi den ned? Ja, det gør vi. Der skal være 3. Jeg håber bare overset med et. Hallo? Okay. Ja. Hallo? Hallo? Kom op, hvem har nøglen? Vi skal ikke bare skubbe den anden vej. Skubbe den anden vej, kom. Ja, vi kan skubbe den anden vej, det er rigtigt. Har vi nøglen med? Ja. Gå nu væk, tykker! Altså, der er jo ikke åben. Okay, vi skal have dem. Den her kan være der. Nej, vi skal have dem alle sammen. Okay, sådan der. Ja. Jo, skulle vi have hende med? Ja. Desværre. Wow, tak. Åben! Wait, nu har jeg den. Nu har jeg den. Gå oven i den. Vi skal bare gå oven i den med nøglen. Sådan. Sådan der. Hallo, kom lige herfra. Hvilket går du ind? Det sværeste er at komme igennem døren. Ja, fordi vi er alle sammen i julen først. Ja, yep. Vi skal være 4 mænd her. Nej, så skal du... Hallo! Nej, vi skal lige. Vi skal kom tilbage. Show me. Hvad laver du for? Show me, kom nu tilbage. Show me. Nej, nu blev. Show me. Kæmpe griefer. Vi skal lige have. Det er jo det.
Chomi, yeah. Det er et holdspil, det her. Chomi. Det var ikke mig. Op. Let's go. Hvem siger det nøgle? Oi, I'm a thief. Det skal bare være to, og vi bliver nødt til at gå vent. Åh, oh, nej! Okay, jeg vil lige simpelthen blive kvæst. Jamen, Chomi, du skal bruge en øje. Jamen, held og lykke, man kommer op, så. Hej, Chomi. Er det... Oh, vi skal have nummer go to. Go together. Det er så sådan rubbet sammen. Nej, jeg skal ikke være som en kvinde. Please. Er vi alle sammen? Nej. Så længe jeg stikker af, det er meget bedre. Hvad sker der så, hvis vi går for langt fra hinanden? Nå, så... Ej, det hedder at være midten. Hvem er rød? Du har trukket midten. Nej! What? Okay. Nej. Ja. Sådan. Sådan. Okay. Jeg skal lige være til sidst. Op. Nej. Ja, okay. Chomi, jeg tror, du skal med ned og hænge. Nej, du skal ikke med ned og hænge. Jo. Det skulle de. Okay. Kæft, de stærke derop. Der har jeg. Nej, nøglen. Okay, det er... Jeg tror, vi skal have to. Først. Blå, gå væk. Ja, nej, sådan der. Ej. Ej, det er bare hævet ned. Sådan der. Ja, sådan. Perfekt. Sådan der. Ja, så tilbage igen. Og så hævet op. Altså, prøv at se, hvor ligegyldig jeg er lige nu. Hævet os op. Go. Let's go. Ikke, nå, øv. Eller bliver det var lige så hyggeligt. Og fuck. Okay. Au. Wait, man dør. Permanent. Det er permanent død, det er okay. Nu. Okay. Ej, hvor er dårlig. Vi skal bare løbe uden at stoppe. Ja, vi skal gå om på hinanden jo. Okay, du må ikke tage dem alle sammen. Tilde. Ja, det heller ikke. Vi skal altså stå om på hinanden. Du er ansvar om at hoppe. Du bøkker så langt ud, det tror jeg. Ja. Alle andre skal også stille. Kun Chomi, der skal hoppe. Chomi! For helvede. Go! Hvorfor lægget? Hvorfor lægget? Hvorfor lægget? Ja, jeg så godt, der var det. Ligegyldigt, hvem du lander på. Hvem sagde meget? Banan! Så bliver jeg bare offret. Det er også skubbet over. Hvor man skal hoppe, efter man har taget den. Hop igen. Ja, hvor det er, man løber, og man lige prøver at løbe. Bare hop, og så land. Okay. Og ikke lige prøve at rette sig, efter man er landet. Du har den nu, Chomi. 4 gange lykkesgang, det har man altid sagt. Ja. Fordi, altså, det er bedre, du lander sent, end lander foran os. Som er sket, altså. Nå, hvem vil prøve nu? Kan vi få en ny hopper? Jeg vil prøve. Jeg er jo også nu. Jeg skal ikke prøve. Hvorfor stopper gul? Retry. Er der ikke en, der hedder no? Nej. Chomi. Kønne er en rigtig gamer. Jeg er simpelthen i ryk. Sådan der. Holy shit. Ja, der gør det der. Hvorfor trykker I ikke? Hvad er det? Bare til højt klik med musen. Nej, det gider jeg ikke. Oh, wait, what? Nej, ikke mere! Okay, vi skal lige... Jeg hiver os lige op. Vi skal hoppe ud. Okay, Værsinger og Chomi, I skal hoppe samtidig. Og skal, okay. I skal hoppe ud begge to. Skal vi være klar? Og så skal I bare løbe. 2, 1, nu. Og så hiv. Ja. Rolig. Stille og rolig her. Rolig. Nice. Okay, nice. Og vent, jeg smuttet. Ja. Go. Det er perfekt. Hvordan vidste du det der? Hvordan vidste du det? Jeg så det. Nå. Min nøgle. Way. Hvor mange verden er jeg der? Nej. Nej, skal ikke den igen. Geronimo, wiii! Kan man ikke bare sådan, kan man ikke gå ud? Kan man klare den igen? Åh, nej. På tid. Åh, nej. Det er sikkert sådan noget. Her har I 40 minutter. Wait, what? Vi skal bare... Samle mønter! Wait. Let's go. Okay, du...
Du skal bare hurtigt igennem døren. Åh, nej. Jeg kan grieve. Nej. Kom nu, Dan. Kom nu, Dan. Nej. Okay. Kønne og en anden. Jeg skal ovenpå. What? Jeg skal trykke på knapperne. Ah, så Bims, du skal lige op her. Nå, det er tid. Fuck. Nej. 10 sekunder. Åh, shit, det er ingen tid til. Det er ingen tid til. Det er ingen tid til, det er jo. Det er... What? Jeg tror, man får tid af at trykke på en knap. De andre knapper deroppe også. Får man ikke tid ved at trykke på knappen? Se, der er jo kun 3 sekunder. Jo, okay. Jeg har trykket på knapper. Ja, det er fint. Jeg har knapper her. Vi skal have en øverst. Nå, man skal op. Nå. Og så tilbage igen hurtigt. Gør noget. Løb! Hvad skal gå? Lad mig først. Nej, vi skal op og tilbage. Nej, det er så vi! Det var ikke mig. Vi kunne have nået det. Kan vi så lægge? Nej, vi når det. Ja. Så vi kunne modsætte mig. Det var Tim, der kunne få blokket Bimse. Det blokkede mig. Ja, det var smooth igennem døren der til sidst. Åh, nej. Jeg siger, det er fordi, vi alle tager bare spammet. Og man hopper. Ah. Ja, ja, ja. Og den anden side. Hurtigt, 7 sekunder. Fuck. Nej. Okay, nu. Op. Ej. Ja, men det er der jo tyk. Det er... Show me. Show me, ned med. Ned åbent døren. Lille nu. Ja, ja. Sådan der. Okay. Nu at nøglen bliver givet videre. Ja, det er rigtig nok. Ej, det er også træls, den gør det. Det er mere end en. Okay, vi skal have alle op. Hvorfor lurer jeg her? Ja, nøglen er deroppe. Fuck. Vi skal have en på hver. Jo. Perfekt. Vi får mere tid med en knap. Jo. Det er jo nemt. Skal Bimse lige have plads? Vi skal ikke nakke nøglen frem. Åh, den. Ikke mere med tid. Ja. Yay, hvor clear. Gimmick. Hvem er der styrer? Det er Bersinger. Wait. What? Hvorfor er Bersinger blevet en engel? Men hvorfor er jeg væk? Wait, når du kan... Nej, kan vi gå på... Nå, men jeg kan beskytte. Måske. Jeg tror, vi kan beskytte. Show me. Prøv. Det kan også være social distance. Ja, prøv at gøre det. Okay. Nå, show me kan, okay. Laser, ja. Skal du ikke hoppe køn? Du skal hoppe den allersidste. Og så er det mig, der lige skal. Vi skal op og stå på hinanden, skal vi ikke? Jo, jeg skal hoppe. Nå, ja. Vi står helt stille, grøn. Ikke fint. Nå, det er fint. Nu er den med mig. Jo. Perfekt. Let's go. Hvem sagde? Ikke noget med. Sådan. Og så... Nå, skal lige have plads. Hvem har den? Sådan der. Er du ikke engang show me? Og vi skal gøre plads til hinanden. Der er ikke plads. Ja, fordi der ikke var plads til mig før. Det var kun derfor. Øjlen. Nej! Du er bagud. Jeg skal bare blå bagud. Jeg står på. Men jeg så den var i midten nu. Op, måske ikke at blokke for hinanden. I må ikke være... ikke være oven i hinanden. Bliv herovre. Åben. Wait, what? Når vi skal have den til at være imellem... Wait, what? Vi skal lave et regnestykke, eller hvad? Når vi skal have den til at være imellem 0 og 0... Okay. Vi skal ikke lige altid på, jeg skrapper. Okay, nej, vent lidt. Så skal vi bare lade den tælle ned nu. Nå. Jeg er nede i bunden. Vi skal bare alle sammen... Når den er omkring en... Når den er på 1, så trykker vi alle sammen. Nej, det er for nej. Når den er på en halv. Når den øverste. Ja. Vi lægger dem sammen. Vi fik den da. Nej. Vi var 2, der ramte 0. Der må den ikke. Okay, så vi skal have den på en halv. Hold øje med jeres egen timer, når den er på en halv. Det. Nå, hvem er det okay, der? Okay, chill det, du. Du stopper den på 9. Alt tryk på jeres. Alt tryk på den. Tilde! Men den er jo for meget alligevel. Nej, nu udlagde du også næste runde. Jeg har tryk på mig, så. For helvede. Hallo! Vær sikker, du trykker på 2. Den skal max være på 2 på os alle sammen. Ja, de lægger tallene sammen. Så den du kan ikke tage 2 og give os 0,25 til sammen. Okay, fint. Jeg så ingenting. Kønne. Ja, det er mig. Jeg kigger på... Ja, my bad. Hvor langt kan du gå? Det er limbo. 06. Yes! Ja.
Plus min... Wait, what? Det tror jeg ikke, vi skal trykke på endnu. Gå du bare hen. Det skal jeg ikke trykke på endnu. Så rammer. Men... Og vi skal være lille. Hvem sagde... Okay. Hvem sagde, du skal være mindre? Hvem sagde, du... Hvem sagde, du skal være... Hvem sagde... Hvem sagde, du skal være mindre, din sat? Hvorfor kan jeg koble det? Nå, det er fordi, min telefon har lagt på. Nej, jeg skal være mindre. Skutter. Jo, vi skal være mindre. Så... Ja, det er alt for stort. Åh, okay. Oh, nej, det er fint. Åh, oh, det er snart! Perfekt. Hvordan... Det er helt andet, tror jeg. Skal jeg have flere deroppe? Åh, oh, vi skal have flere deroppe! Åh! Oh. Ja, så skal vi færre. Så skal vi ikke løbe ned! Hvad laver hun? Ej! Så stille! Så stille! Så stille! Bare helt stille, helt stille! Do not move. Nu må du gå igennem til det. Sådan der, let's go! Hvad med mig? Ja, hvem tager ligegyldigt? Nu kan vi godt undvære, kan vi? Nej! Kan jeg komme ind her? Nej, det ved jeg ikke. Kravle gennem døren. Det er smart. Jeg hjælper. I er alt for fede. Væk! Så skal grøn skubbe den der ned, eller hvad? Nej. De skal stables, de der. Skal den det? Ja, Køller! Alt under kontrol! Tilde, du skal ikke røre. Nej, du pas på, Tilde, du er grønne på den ene side. Ja, ja, ja. Og så skal mig og Shumi faktisk herop. Ja, sådan. Solidt fundament. Køller! Det er fint, det er fint. Tilde, du er nødt til at hoppe over. Okay. Jamen, masser af plads. Nej! Så lidt fundament. Bare rolig. Men er det ikke mig, der skal op? Ja. Nå, skal... Jeg skal vel op og hente den sidste. Åh, oh, fuck. Så skal du ikke skubbe til den der, Bimse. wait a minute. Ja. Fuck, det er noget lort. Nej. Jo, det kan vi godt. Nej. Tryk også, hop. Hop til det, hop. Men du skal op først. Ja, hop. Fuck er det her? Jeg tror, det er smartere, hvis Værsinger, han står, vi står på en af os, hvis den der. Ja. Jeg er altså ikke mere nu. Shumi, han hoppede ned. Shumi, hvorfor hopper du ned? Han skulle ikke være hoppet dernede. Shumi, hvorfor hopper du ned? Det ved jeg ikke. Oh my god, Shumi. Nej, mig og Tilde skal lave en trappe med modsatte vej, og så lave den modsatte vej igen. Ja, så kan I få show. Okay. Flot gjort. Go. Sådan. Godt, der ikke var tid på den der. Ej, se, hvem der var sidst. Ja, det var jeg så nødt til, når jeg skulle have den. Den kunne skubbe det hele jo. Men den bevæger sig. Åh, nej. Okay. Okay. Så kender vi det selv, vi skal igen. Go. Jeg har en nemt tilde fail af det her. Nej. Hvad tænker du, for lander du oven på mig? Du lander, du kan ikke hoppe. Jeg håber, vi skulle ned her. Åh, det var flot, man! Åh, nej, ikke noget. Nej. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Jeg tror, vi skal... Jamen, du står nu lige rigtig. Jamen, jeg er folk så... Rød, Tilde, hop væk, Tilde! Gå væk, alle sammen! Op ad tanden. Nej, vi skal nøje. Kæft, det er smag! Ikke helt ind. Show me, red os! Det kan han ikke. Kom nu. Jo, grøn, kom nu op, grøn! Grøn! Du skubber! Grøn, og skub tilbage! Ja, der blev sagt, I skub den helt ind. Hvem var det så, der tænkte, lad mig lige skubbe den helt ind? Der var en eller anden, der lige skubbede den der til sidst. Det er kun grøn. Det var helt inden. Jeg tror også, vi er rigtig gode til den her. Ja, smooth. Hvor? Show me! Åh, helvede. Spam! Hop nu af, mand! I har søgt reaktioner, så... Holy shit! Hvem er det, der ingen reaktioner i livet har? Show me. Der er i hvert fald ikke, for vi når at starte, inden hun begynder. Og så stopper jeg lige, når den er på kanten. Ja. Nu! Pas på, ikke puffer. Det her er vi bedst. Nej, vent. Jeg tror ikke, Tilde skal være en de første. Hvad mener du? Jeg kan godt finde ud af det. Hendes reaktioner ender virkelig galt, tror jeg.
Tilbage, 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 jeg skal til løb. Tidligst køber os, tidligst køber os. Vi skal stå meget mere skråt, så man kan... Hvordan kommer man ned igen? Op, op. Op. Den er lidt tricky, den her. Hvad er sikker? Mig. Pønne. Kan I finde noget at hoppe, eller? Wait, hvordan fanden gør man det her? 1, 2, 1. Nej, show 3, 2, så det var show me. Er der lige så, jeg løber en nat hår, bare. Skal jeg tage den først? Ja. Og man fortsætter med at holde det nede. Ja, ja, ja. 3, 2, 1, nu. Show me, du skulle holde det nede. Du tæller ned, til det, og så løber du. Nu. God nedtælling. Du tæller ned nu. Du tæller ned nu. Okay. Okay, 3, 2, 1, nu. Men jeg er nu altså over, selvom jeg er syg. Hvor er det dårligt. Hvem ser du bedre til det? Lala, la, let's go! Ja, der var mere tid til at række. Men der er også delay på Discord. Det er godt, vi finder ud af, at vi har en masse boomer sammen. Ja, ja. Oh, selvfølgelig er det show me. Det skal prøves. Vi tager mellemrum, mellemrum, så der er plads til alle. Hvad? Åh, den der. Åh, oh, nej. Mads, der er god plads. What? Show me! Show me igen. Oh my fucking god. Jeg har to hjernceller. Løb eller hop. Eller tryk på knappen, mand. Det er min første gang. Jeg ender med at få ind i hovedet, for jeg slår mig selv i panden, hver gang vi fucker ind i mig. Ej, den ret hjerten. What? Show me! Jeg var 100 år. Nej, du var ikke. Du hoppede ikke engang. Du løb bare ud. Du løb bare ud på den. Skal vi lave tårn til dig? Ja, yeah. Skal du have en trappe? Ja, så kom. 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 Skal du have sådan her, eller hvad? Ja, ja. Så kom. Så kom op. Nej, åh oh, nej, det kommer til at gå galt, det her. Ja. Hvem var det, du tilte? Og så hen. Tilte, kom. Ej! Nå. Ej! Hvad var det der? Det var Tilde. Det tror jeg er det dårligste besøg, vi har haft indtil videre. Det er fordi, man får run boost. Så skal jeg show me op på... Så... Kan du nå den der? Og så tage den øjne. Kan du nå den? Ja. Så går videre, show me. Bare hen og åben, bare hen og åben. Ja. Vi går ind, show me. Ses. Tilde går ind og ind. Spimse! Gæld, den er svær, den her, mand. Nej, det var så dumme. Hvad er det, ligner sådan nogle vildsving, hver gang vi dør? Ja, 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 ja. Nej! Oh my god. Løb. Pis. Ej, speedruns, det kan jeg ikke. Wait, what? Show me! Ja, jeg ved, at jeg har dræbt os mest, er det ikke show me? Nej, jeg tror, at skynder os også lidt. Det er præcis. Det er Pimse der ovenpå mig, så jeg ikke kan hoppe. Men nej, det er show me eller Tilde, 100%. Fuck. Nej! Åh, oh, jeg troede, jeg var... Ej, kønne, jeg skulle bare have taget yep. Den stille. Åh, oh, du hoppede lidt tilbage, faktisk. Jeg tror ikke, ja, lidt. Hop på, så kom. Nej, nej, jeg kan godt finde at hoppe. Nå, det var en af dine to. Jeg kan godt finde at hoppe. Ja, så skulle man have fejlet det her. Ja! Yeah. Det hopper alt for tydeligt! Tumi skal næsten have nogen at hoppe over. Oh, yes! Tilde. Yes! Og så Tilde! Yes! Nej, nej, jeg kan godt.
Easy! First try! First try! Zero deaths. Det kan godt klippes til first try. Holy shit. Igen. Jeg kan godt finde ud af at hoppe og synge. Er der flere? Kan man, kan man gå til siden på den der pil der? Men har vi klaret alle de andre? Nej, vi er ikke færdige. Oh. Vi klarede jo overhovedet ikke alle de første heller. Ja, vi gør så. Har vi? Ja. Sprang vi ikke to baner over? Det er nogen, der er sådan offline. Hvad er det for en? Wait, what? Okay. Ja. Yeah. Okay. Ja. Okay, what? Men vi skal lige finde ud af, hvad vi gør her. Det er bare går det. Det er da, når I går oven på hinanden, I kommer til at ramme den. Skal vi hoppe og se, om I vækker den? Shomi! Jeg vidste, hun ikke ville... Det var Shomi, der begyndte at løbe. Okay, Tilde styrer farten. Alle sammen ind i hende, alle sammen ind. Vent, Tilde. Nå, vent, er det bare fordi, man ikke må hoppe? Okay, nå, man. Shomi, det passer. Wait. Oh. Ja. Let's go. Oh, ja. Hop på den. Ja, den må vi nok ikke blive ramt af. Har du aldrig... Må man hoppe på dem, er spørgsmålet. Jeg tror ikke, vi skal røre dem. Prøv lige hoppe på dem. Okay. Det må du godt. Stop. Hvad betyder det deroppe i så? Wait, what? Det er sådan... Pro gamers. Det er rød. Nå. Stop. Stop. Anders, kom nu alle sammen. Det kan ikke nå. Der skal man jo stoppe. Vi skal tilbage igen. Ja. Vi skal være stoppet inden jo. Kan vi videre? Ja, det tror jeg. Du kan ikke være i luften her. Stop. Nå, jeg skulle sige, der er muldvarp, men det er bare døren. Man fucking muldvarp. Så, ja, bare stop. Du er fandme heldig, at du bare fanget derinde. Og så skal vi lige op og hente den. Nej. okay. Pentakill. Eller man kigger på den, eller ikke kigger på den. Ja, det er ligesom i Mario. Man skal kigge på den, og ikke kigge på den. Så der skal være en, der kigger på den hele tiden. Jeg kigger. Kom. Ses, bitch. Jeg kigger på dig. Bare gå med. Bare gå. Lille, jeg har dig. Vi skal bare styre på den. Der er lille kigger. Ja, hvis... Hvad skal vi? Og den skal med. Nå, så kig væk. Og så kig. Kig! Du går bare. Herind, og så kigger. Det skal vi hen. Nej, det er mere, det var finere. Okay, hop. Åh, den var ikke helt væk. Jamen, så har du altså spillet Super Mario. Du må ikke lande på dem der. Mister frøken 3 jernsætter. Men den stoppede ikke. Den fortsat. What? Vi skal bare have en, der løber helt langt frem, og så... Okay, hvis Vassinger bare hopper over, så står jeg her. Mit nemesis. Det er det bedste. Vent, den er helt nede i køen. Du skal ikke lave en pins. Bare lidt på. Og så kigger vi lige væk, når vi er hernede. Og så... Skal den længere med? Ja. Og kig på den! Og sådan der. Og en eller anden henten. Sådan der. Yes. Og så går du herop. Og blå, du kigger på den. Ja, jeg kigger. I skal... alle sammen skal ikke gå ind endnu. Eller gå ind... Der skal være en, der venter. Jeg kigger på den. Bare kom op. Ja. Jeg vil væk for det pisse. Gå ind. Til det. Og gå ind. Show me kønne. Hehehehe! Hvis bitch! How smart it! Altså, jeg synes, de er lidt langsomme end Mario, umiddelbart. Men kæft, der er fart på. Men vi har limited movement. Hop! Men what? Vi skal lige altid over den der. Hvis vi kommer herned på en dør, hvis ikke. Stop. Jeg er oppe i toppen, vi skal ikke spille os energi. Vi skal ikke rykke, ja. What? Det kan godt være, vi skal have Shomi op i toppen med tanken. Jeg bouncer på den der. Sæl dem heroppe. Jeg kan godt få noget hop. Fuck. Det er mis last words. Du går helt over. Yes. Next. Tilde. Så er du klar. Fanden er det med mellem dem.
Altså, vi færdiggør hans sætning, når du er klar. Jeg kan komme den op. Hvad var det, jeg fortalte? Hvem sætter du aldrig? Nu skal vi altså bare lige over den, okay? Det gør du også til den. Ja. Nemt. Jeg kan flyde og hoppe. Ja, ja, ja. Nej. Er du stille? Hold. Kom i hurtigt. Snæ, det er close. Hvem skal op? Er det lige meget? Ja, Tilde skal op. Det er fordi, ikke fordi vi tror på, at vi gør det, ikke? Bare vent en af dør dernede. Mig? Tilde, du skal lige med længere over. Tilde. Bip, bip, bip. Sådan, ligesom. Hvad har du? Jeg tænkte, det kan være godt. Hold det kunne jeg ikke. Okay, Tilde, vi står bag os. Kom. Rolig, rolig. Nå ja, der havde jeg glemt alt om det. Det er meget bedre. Så venter vi lige på det lige. Hop, hvem du kan godt. Ja, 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 ja. Fuck, hvor er det nemt. Så stille. Hvem der? Hvem sagde det jo, I skal hoppe. Jeg røg aldrig ned i kæft. Fuck, hvor er det nemt. Oh my god. Ikke løb så langt. Jeg tror, det er sådan 9 derovre. Bare sådan, så mange er vi da, ikke? Skal vi sæbe med nogle venner ind? Okay, lad os lige... Ja. Om det er fint, det kan I lige styre. Ja. Og hold pause. Jeg skal dø her. Jeg har lyst til bare gå. Det skal du ikke. Pause! Pause! Ja, ja, ikke hop. Hvem er det, der har nøglen? Det er det Tilde. Kom nu, far. Og det er mig. Ja, det er mig. Tilde skal lige væk. Ja. Nu har jeg sjung. Ja, nu har jeg. Og Tilde, let's go. Jo, men kom nu ind med dig, din hat. Oh my god. Let's go. Hey. Move and stop. Ja, det er lort. Og så bygger man Bob lige pludselig. Så skal der bygges. Men Tetris. Oh. Wait, what? Hvordan? Hvordan, no. Hvordan gør jeg? Hvordan vil jeg... Åh, space. Wait, okay. What? Okay. Hvordan dræber den her? Hvad skal man? Vi skal samarbejde. Yeah. Vi skal samarbejde. Jeg sætter mig ned mellem her. Nej. Okay, ja, hvad skal... jeg sætter noget her. Hvad skal vi? Vi skal have 10 Tetris. Nå! Tetris, det er når du får sådan helt væk. Nå, ja, okay. Okay. Space Invaders. Nå. Jo, nej. Oh! Okay, vi skal huske at redde bolde. Nej! Er du redde bolde? Nå. Vi skal redde bolde, de må ikke ramme jorden. Det er da en, der ramte jorden, der skal ingenting. Base Invaders. Nå. Jo, nej. Okay, vi skal huske at redde bolde. Nej! Er du redde bolde? Nå. Vi skal redde bolde, de må ikke ramme jorden. Det er da en, der ramte jorden, der skal ingenting. Nej, men vi skal jo have nogen. Jo, vi mistede bolden. Nå, er det rigtigt? Sådan, vi kan sigte dem op. Ja, det går ikke. Jeg rammer bare. Det er Tilde, hvad laver du herovre? Hun er på alle. Lad os tage et område, så Tilde vil bare... Vi er all over the place. Speed up! Oh nej! Okay. Okay. Altså, man får ikke nogen dårlige, så man kan bare stå for sit eget lille område. Ja. Ja, okay, gør det. Ja, det kan vi godt. Hvorfor er der spørgsmålstegn, som ikke er spørgsmålstegn, men udoverstegn? Hvad? Hvor? Nå, det ved jeg ikke. Kommer med noget special? Special surprise, yes. Oh shit! Ja, lad mig med at trykke på dem! Lad mig med at ramme det spil! Special surprise, ikke? Nope! Det skider vi ikke have noget af. Vi har en! Okay, den må vi ikke miste. Ikke tilbage. Miste.
Det er det close. Det er ikke fordi, jeg ikke tror på dig til det, men vi skal ind over Edvin. Nej! Okay, jamen det var okay. Okay. Bo, jeg kommer lige over Edvin på dem her. Nej, vi gemmer lige en. Bimse. Ej, Bimse. Bare til en regnværsdag. Bitch. Hvem er den lyserød? Nå, det... Bimse, der er på skovtur. Jamen, jeg var lige over at hjælpe dem, de var pussy med. Jamen, du smadrede vores idé. Ja. Yep. Nej, bare bliv stående. Åh, en redning. Oj, stejf. Skynd ind. Holy shit. Holy moly. Wait. Og vi skal smadre den ramme. Den skal ramme. Okay, vi skal stoppe med mellemrum. Til dør. Han. Oh shit. Kom her ned i stedet for. Til du har reaktioner til at stå derovre. Det siger du. Ja, så hopper vi jo alle sammen her. Helt herovre alle sammen, og så hop samtidig nærmest. Så kan den nærmest komme under alle sammen. Okay. Ja. Se. Hvad fanden er det her? Åh, nej. Vi skal rulle, okay. Den visporer. Okay, først den ene vej. Ja. Og så... Jamen, vi skal herover. Vi skal væk. Ej, okay, væk. Okay, til det vi den her side. Ja, det skal være to. Jeg vil bare... Okay, så står jeg her og venter. I ved, hvad der sker. Åh, nej. Jeg starter bare dem alle sammen. Åh, nej, Bim, hvorfor du hader holdet sådan? Og hvis de rammer jorden der, så er de døde. Vi starter med siderne. Kom hen i siden. Tjomi, hvad gør vi? Hvad gør vi? Okay. De skal ramme skrå. Sådan der. De skal ramme smart med skrå. Okay. Smash. Den var på vej til at ramme. Nå, vi prøver ikke fjerne dem alle sammen. Vi skal lige åbne. Broen... Okay. Okay, Tilde. What? den når... Nej, vi skal ind. Show me. Men kan ikke ramme døren, åbenbart. Show me. Okay. Jeg tror, vi skal bounce. Vi skal lade en bane. Bounce. Hvad er det, hvis Tilde hopper? Hop. Hop lige inden, så skal vi lade sådan en bane. Hvor langt rammer det? Nej, vi skal ikke have Tilde først. Hun har ikke reaktioner. Hvor? Jo. Ah, okay. Ja, du failed de sidste tre... Ja, igen. Okay. Det er da fordi... Du har den næste her. I skal jo ikke stå så tæt. Vi gør det her tre gange. Ja, du er en! Okay, easy. Hold op i, mand. Du er perfekt, mand. Det er gode. Godt klar til det. Tak. Jeg står lader til det. Hej, show me, hvad... Jo. Oh my. Okay, du hopper så. I det mindste er det ikke Xiaomi og Tilde, der skulle samarbejde. Hvem er det? Er det en der alene så, eller hvad? Det er ikke bare, man skiftes. Nå, men det er bare du. Og jeg sidder i Hvem er jeg? Ej, jeg er med Tilde. Okay, Tilde. Se her, det er den første. Jeg skal nok. Du er klar på kuren. Nej. Okay. Du er en knapper. Vent, vi skal lige finde ud af, hvor den næste. Se når du hopper. Ja, hvorhen er den næste? Den er bare, er det ikke bare, er det, tror jeg bare, det er rækkefølge. Nej. Nå, der er tjek for en. Okay, Vi var bedre. Ja, men vi havde også nemmere. Ah, nej. Det er mig. Hvad skal vi her? Må man ikke ramme den der? Jeg kan hoppe på det øverste, du kan hoppe på den, de to nede. Okay. Ja. Hvem er hoppe tilbage? Jamen, det er, jeg skulle line det op, jo. Ja. Så er det show me og Tilde, let's go! Okay, hop op mig. Det kan være, I skal flyde ud af, hvad I skal. Hop op mig. Ej, prøv at gå på den næste først. I skal flyde ud af, hvad I skal først, jo. I skal nok lige flyde ud af, hvad I skal. Ja, vi skal op. Ja, sådan en. Så skal okay, du skal være stor nok til, at du kan trykke på begge. Okay. Det er lidt smart. Det er godt, jeg har hjemme. Ja, det er rigtigt. Det er smart. Ja, den der. Okay. Hvad skal du... Wait, what? Smooth. Og så er det mig. Kæft, mand, hvor jeg god. Ja, er du godt, det der. Så I begge to skal op på den der lille platform. Og så hoppe over på en. Jeg tror, du skal hoppe ned, og så lande op. Hvor er det?
Og jeg tror, vi skal jo med. Du skal jo på ryg dig. Prøv at hoppe op fra og så ned. Får man mere fart på det, tror vi. Prøv. Nej, jeg tror, vi skal bedre skulle op. Du skal lidt til det, jeg lige gjorde. Ja. Giv plads. Jeg skal først. Okay, vi laver run boost, ligesom i CS, Bimse. Ja, jeg hopper først. Ja. Ej, det var jeg smukt. Næste gang igen. Jamen, er det fandme? Ja, det tror jeg. Ja. Og så bum, så åbner det. Hej, Jumi. Hvad? I skal kun op med pile op, eller hvad? Ja. Jamen, så må man krydse det pludselig. Så I skal ramme det samme. Nej. Pile op. Jeg tror, I skal ramme pile op, ja. The fuck? Hej. Og der, det er mørke. Der er helt mørkt, så I kan åbenbart ikke se, hvad. Hvem sagde? Hvem sagde? Hej. Hej, det er dig. Ja, så. Okay, så er der en dør, I skal derhen til. Åh, er det forvirrende? Og så, ovenpå døren, nej. Sådan der. Okay, super. Åh, der er sådan en bane så ud. Ej, hvor var banen nem. Det første, vi bare kødte, gjorde vi jo. Det var bare sådan, gå lige hen. Ja, det gjorde vi meget. Åh, nej. Det er det samme igen. Ej, det er meget til. Hvad? Åh, nej, man kan dø i den her. Åh, nej, skal vi den anden vej. Næh, vi skal hoppe over hullet, tror jeg. Hvor er hullet henne? Okay, det er her. Skal vi... Ja, pas på med der er hullet, ja. Hop! Okay, de trykker ved hullet. Hvorfor er det mig på den her? Wait. Endnu er det ikke mig mere. Okay. Lige på, at der ikke er flere huller. Noget. Vi skal op på noget, ja. Skal I stå på noget, tror jeg? Ja, så skal I op, og så skal I længere til siden. Ja. Sikkert. Og så skal I... Ja, så kommer I ned. Og så skal I... Hop. Hvis I... Wait, what? Er det bare før? Hvem har suget mig op? Wait, ja. Er det bare sidste mand? No, man kan suge hinanden. Okay, så skyder vi hinanden. Okay, så skyder man hinanden. Jeg skyder også herovre. Su. Nej. Yes. Sådan der, og så kan du skyde mig ud. Sådan skyde der, nu ja. Mig ud. Hvem er blå? Kan jeg få mig ud? Jeg vil skyde om den anden vej. Show me. Sådan der. Kom til okay, der. Okay, der er spam. Okay. Skyde mig. Der er spam i. Stå oven på hinanden. Vi skal lige alle ud. Ja. Alle ud. Vi skal lave en trap. Ja, lad være spam i. Så skal Værsken lige skyde Jomi ud. Og så skal Jomi skyde mig ud. Sådan. Lad være. Oi. Kan du skyde mig? Hop. Se lige om der er en væg over på den side. Okay. Jomi! De to andre skal lige gå lidt tættere på os. Du kan køle. Nej. Hvad skal jeg skyde ud? Jamen kig nu om der er en væg. De andre skal gå tættere på. Skal du ikke bare gå ind med dem alle sammen ellers? Man kan godt suge en op. Jamen, så hvad hvis jeg skyder en over? Hvad hvis jeg skyder... Suge hinanden op. Ja, jeg har en her. Det er Værsinger. Brønne det. Hvis jeg rammer dig. Ja. Okay. Så kan okay. Jeg... Du skal blive der, Værsinger. Og så suge med... Nej. Skyd mig. Skyd mig ud. Sådan der. Tilte mig. Hent mig! Sådan der, og så kan jeg... Kæft, det er smukt. Hvis man har en inde i, sådan der. Let's go. Kæft, det er... Okay. Ja. Jamen, det, vi kan jo ikke komme frem til det. Nej. Det er ny regel. Lad være spam i. Wait, hvor... Wait, hvad er det her for noget? Su. Åh, det er gravity guns. Vi skal holde en inde. Hey, Mar! Skal ikke slippe mig? Show me, please. Jeg skal lige have fat i Bimse her. Til det op og suge mig. Yay! Der. Fuck, det er mærkeligt, det her. Hvad er det, I laver? Jeg suger. Jeg skal ikke bare suge hinanden. Sådan der, suge. Næste. Sådan der. Nej! Hvorfor er det ikke suget? Ingen af dem, men... Suck me. Er du sikker på... Jeg skal ikke suge, selvfølgelig. Suge lige mig.
Ja, jeg kan til at suge igen. Sådan der. Tak. Slip, Tilde. Det var, jeg kan slippe Tilde. Slip, Tilde. Nej, nej, Tilde går længere væk. Nej, jeg skal have væk. Og så slip ham. Hvad er så gør det her? Der skal være så gør jeg holde ham inde. Nu, Tilde. Og så gå. Og så hen. Tommy, rolig. Tommy. Tilde skal jeg suge. Værsinger, det er fordi, du er ved med at suge. Du skal ikke suge der. Værsinger, du skal ikke suge der. Ej, og så hiver du ham til dig. Alle suger, og alle går. Alle suger, ja, alle suger, alle suger. Alle suger, alle går. Hvem er der ikke går? Jeg kan ikke gå. Nå. Okay, stop. Ja. Sådan. Så suger Bimse Værsinger. Og så suger Værsinger. Ja, og så suger til Tjum. Vi prøvede at lave den smart hver gang. Ja. Ej, det kan I ikke fuck op. Nej, han der. Det hedder ikke I, det hedder Tilde der. Jeg skal ned med nøglen. Vi skal ned med nøglen. Ja. Slip os fri. Skid os ud. Vent. Alle skal suge ind der. Det kunne. Ja, altså. Du skal lige skyde den der ud. Du skal skyde den der ud. Den skal lige ud, den der. Den skal ikke med, tror jeg ikke. Jo. Var det? Det tror jeg. Jo, altså. Nej. Ej, hvad laver I? Vi skal alle sammen ind i en. Ja, alle skal ind i en. Jeg tror ikke, du kan få den der med. Jo, smid den ud. Sashomi med. Nej! Værsinger! Holy shit! Oh my god! Shit! Jeg ved godt, hvad jeg gjorde. Du... Hop op. Nej, du skal ikke. Hop op. Til højre for dig, og så skyder du ud. Gider så nu bare ud os andre. Nej, over på den side. Tillid. Okay. Jo, det er ret nok. Det er sådan, vi skal. Sådan der. Nej, vi skal have nøglen jo. Ja, men skal vi stable os? Jamen, det kan vi hernede. Hvis jeg nu skyder en ud her. Hvis jeg kommer om på dig. Show me. Han. Hvad fanden var det, der var dernede, der hoppede ud? Show me. Tillid, kan du tage mig ud? Nix. Okay. Trust. Alle... Kom nu til op. Jeg kan jo ikke komme op den vej fra. Ja, Bimse fylder. Sådan der. Fylder. Sådan, på et eller andet tidspunkt, så rammer vi. Sådan der, vi fik ham. Sådan. Last man standing. Oh my god. Nej. nej. Jeg skal vel have den her ned, så... Den timer... wait. Hvad sker der, når timeren er død? Så tabte jeg. Sådan. Okay, så skal... Skal vi... Gå med. Zoom op. Hallo, sur os op. Hallo. Grøn. Show me. Nej. Du kan hoppe op. Jamen, de skal ikke være en trappe klar. Er I klar? Kom, kønne. Hey, show me, du skal... Hallo, show me up. Ja. Show me up. Kom her, skynd jer. Giv plads. Og dance move. Take off. Wait, tror vi skal... Nej, en eller anden tager kraft. Show me, hvorfor hopper du? Okay, så en skal... Wait, what? Bliv op på den og se, hvad der sker så. Ja, en af de... Fordi... Show me din hat! Oh my god. Altså... Vi bliver lige op på den. Du skal også lade dig hårdere, show me bare det. Skulle lige ned? I do not. Oh my god, du er stupid. Jeg kan ikke lande på den uden at dø, fordi så rykker kameraet jo med. Jeg landede på den før, dengang jeg døde. Jeg bliver ikke en af de nederste, der skal hoppe. Prøv, vi skal have den der boks, den der kasse med, og få den til at lande på den. Nej, det kan man ikke. Jo. Det er sgu da det, vi skal have. Okay. Så er vi den timing. Ja. Men spawneren tager igen. Wait. Ja. Wait, en gang mere. En løb ned og tryk på knappen. Okay. Der skal en være klar til at suge ham op. Nej. Ui, close one. Show me! Kom her. Hvor var du ned? Jamen, Bimse kunne godt have gjort det. Laver Bimse? Det er fordi, Show me hoppede ned. 3 sekunder, han skal suge spække. Nej, det er ikke noget. Og noget derhen. Hvis vi bare kom, så kunne vi bare hoppe op. Ej, det er ikke noget, for vi skal sende 2 op. Nej, det er det ikke.
en skal derhen. Altså, jeg skal to. Ja, I bare to. Hvem skal ned og hente den, og trykker på knappen, og show me hand. Åh. Nej, okay. Jeg går bare. Nej, jeg skal sorry. Åh, det er sygt. Skal det af, skal det af, skal det af. Go, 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 go. Hvad er det for? Han der. Hvad skal vi øjle, mand? Det er voldsomt. Værsting skal lige op, så nu kan vi op med stålen. Rune. Så kan jeg... Wait. Prøv at hopkønne. Jo, så skal, du op, ned, så skal du ned og så op og stå på den der. Det... Nej. Hvordan fanden gør vi lige det her? Ah. Hey, du... Gå lige væk, Bims. Det fanden. Hvad er det fanden? De står jo fejn! Hvad er den så er vi her. Kom igen. Bare gå frem tilbage på den. Sådan der. Og så skal du gå... Nej, stop! Så skal du hen og stå ovenpå den. Hop op og stå på den. Sådan der, og så... Ja. Og så skal vi... Skal hen op og stå. En hop op. Hop op, hop op på. Så hop op. Vind op og tag den. Ja, og så kom ned og løs op. Yay! Wait, dør man? Wait. They see me rolling, they hate it. Nå. No. Sorry. Wait, oh, what? Vi skal stå oven på hinanden. Holy shit, man. Ej, det er svært. Der skal meget til, før I bliver skubbet helt af til den mod venstre. Så lad være med at gå for meget mod højre. Vi må ikke gå samtidig. Skal vi, så skal vi tilbage, eller hvad? Ja. Der må være forskellige baner, alt efter hvor mange man er. Den går stærkt, der her. Ja, det den tænker jeg. Den her bane er jo præcis lavet til, man er fem. Det bevæger sig. Holy det er Flappy Birds. Det er Flappy Birds. Nej, jeg kan ikke komme op, grøn! Okay, vi skal holde mellemrum. Hold distance. Wait, hvordan... Det hedder Bimse ikke det? Der var 100 p nogle gange, der blev sådan... Ja, Bimse er blevet ramt ud. Lups. Det var jeg pro til. Godt lavet, Shumi. Shumi, du er så god. Shumi. Shumi, hvad er nej. Løb. Hvem er det, der ikke løber? Go. Oh shit. Nej. Vi skal løfte. Shit, der er what the... Okay. rød! Nej, hvad laver jeg? Jeg gad ikke bounce mig, jeg løber bare lige over. Jeg skal lige prøve. igen! Nå, der var du fjender, Bimse. Ja, okay. Nej. Kom nu, blå! Sasa. Thank you, hvad? Kom så, hop lige. Hvad vil jeg lave? Træk på den. Kom på, nej. Push. No. Det er jo Viva. Liva? Hun er ikke. Nej, push. Du sagde Liva to gange. Kønne! Nå, det er mig, jeg tror, jeg var... jeg har slået for give for det. Jeg tror... Det spillet hedder Pico Park. Det er derfor, jeg bliver forvirret. Jeg står thanks for playing. World clear, last park. Nej. Er vi done nu? Ja, det tror jeg. Godt, så kan vi godt slutte det spil igen. Perfekt. Sådan er cutscene. Bare... Oi. Online mode. Og level clear. Så på 2 timer kunne man klare hele spillet. Okay, 3 uger. Det var ikke fordi, det var voldsomt. På 2 timer. Hvis man havde været andre end os, så kunne man sikkert også gå det på en halv time. True. Ej, det var fandme ikke godt. Ej, det var hyggeligt. Det kunne være, at vi skulle prøve det med 10 spillere. Jeg ved ikke, hvor meget anderledes det er. Jeg tror kun, det kunne være 5. Jeg tror, det er fucking... Jo, man kan være 10. Du kan være 10, ja. Jeg tror, det er så griner, hvis man er 10. Jeg tror heller ikke, det er muligt at klare alle levels. Levelsen er jo lavet til... Ja, det ved jeg godt, men jeg tror, det bliver voldsvært. Ja, det kommer an på, om vi får 20 eller 5 tilter mere med. Så kan det godt være, at jeg døde ikke i den sidste.
Ej, det er rigtigt. Det er løgn. Ej, det tror jeg ikke, hun gør. Jo, men det er nok også den eneste level, hun ikke. Det er hun kan flere hoppe.